Hey, prøv at se, hvad jeg fandt. Det tror jeg. Hey. Hvad fanden, hvad laver vi? Hvor er vi på vej hen? Ej, lad det være helt ærligt. Hvad fuck laver du, mand? Hallo, Jeg har en overraskelse. hallo, Benjamin, hvor er vi på vej hen? Vi skal ikke hjem alligevel. Hvor fanden er vi på vej hen? Det er en overraskelse. Vi skal lige ud på noget sjov. Jeg føler, at vi har kørt i 2 timer. Du var pisse fuld, du er. Pisse Ej, jeg fuld. gider altså ikke. Jeg har lovet min mor at komme hjem kl. 1. Jamen, det bliver så ikke til noget. Nej, din mor, hun må lige vente. Hvad fuck er det her, mand? Det er et gammelt hotel. Hvad fanden er Der har været lukket i 20 år. Ej, hallo, jeg gider ikke med ind. Det blev lukket af... Det skal I altså. Hotelejerens datter i. Og det spørger. Ej, hallo, jeg gider ikke med. Au, for satan. Hvor fanden er det, du har kørt fedt, mand? Vi skal den ud for os, for fanden. Hvad fanden går det her ud på? Prøv lige at fortælle den der historie igen. Ja, prøv lige at sige det. Jamen, det var for 20 år siden, da pedellen på hotellet, han gik amok. Han valgte simpelthen at slå hotelejerens datter ihjel, fordi han var på højskældende eller sådan noget, og hun havde ikke rigtig nogen interesse for hans pedel. Tak, hej. Fuck, det er spooky. Ej, hallo, jeg gider ikke. Jeg gider det. Ej. Ej, fuck man, hvor er det sygt det her. Er du med, Bande? Ja. Har du taget det der fucking kamera med? Ja. Vi skal da have det hele med. Det er jo... Vi dokumenterer nu, eller? Ej, det er seriøst. Ej, det her det er for sygt. Altså, hvis jeg falder mig, kommer på noget af det der. Ej, prøv lige at tænke på, hvis noget af det der, det Benjamin sagde, det var rigtigt. Det er meget sjovt, når man tænker på, at piger bliver slået ihjel inden. Lad os her, jeg gider ikke stå her, okay? Jeg gider ikke stå her. Hjem igen, kan jeg mærke. Hold da kæft, man. Jo, er der nogen hjemme? What the fuck? Kameraet er på vej igen. Ej, det er da sgu fint. Slap nu af, mand. Jeg tror, der er en have herude. Jeg kommer for lidt efter haver, dude. Og der er sgu da hullet af vinduerne overalt. Hvad fanden er det der? Skal vi finde ham der... psykopaten snart? Du er ikke konge. Godt nu væk, Er der også så fuld med, eller hvad? What? Er der en overetage? Fuck, hvor sygt. Er det her så kælderen? Nej, det er det Fuck, der. man, der er en kælder der. Jeg kan ikke gå op med mine krykker. Nå. Er du okay hernede så? Ellers må jeg få din smag, så venter jeg hernede. Ja. Ej, okay. Tak. Pas på jer selv. Det er roligt nu, det er ikke sådan. Ej, nej, det tør jeg godt nok ikke, det her. Det er ikke mig, der skal være alene. Ej, hvad fuck? Ej, der er et lille vindue. Hvad fanden er der herinde? Ej. Hvad fanden? Julia? Julia! Julia! Tak, mand, tak. Julia! Ej, nej. Hvad fanden foregår der? Nej. Julia! Julia, der er din finger. Hvad fanden? Ej, fuck, hvor du lægger. Hendes krykker ligger der. Hvad fanden? Ej. Nej. Hvad fanden foregår der? Ej, nej. Det her, det skal fandme ikke. Okay, sluk lige for det lort. Ej, det er fandme ikke sjovt. Julia! Jeg er ude at skide, mand. Okay, prøv at høre. Hun skriger, når der skal man skal ud og skide. Prøv at høre. Vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Vi bliver nødt til at dele os op for at finde hende. Vi kan ikke. Ej, det synes jeg altså er en dårlig idé. Altså, jeg har det endnu større problem. Min dåse er tom. Jeg synes, jeg har ikke tid til lige nu, mand. Prøv at høre. Jamen, så sker der også noget med os andre, hvis vi flytter sådan. Nej, prøv at høre. Vi bliver nødt til at finde hende. Okay. Okay? Jamen, så gør vi det. Okay. Kom, så går I to sammen så? Ja, Vi går her. okay. Kom, Esben, så Okay. går du med mig. Vi ses. Ja, det er i orden. Hvor tror du Julia er henne? Jeg har det endnu større problem. Min lille hat er gået i stykker. Ej, det er da godt nok synd. Jeg er så bange for det her. Det kan være, hun er sådan...
Hvad laver vi egentlig herude? Esben? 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 Nej, mand. Nu gik den ud af et lille stykke. Jeg så en. Der var en dernede. Så ligner en, der har set et spøgelse. Jamen det tror jeg også. Der er ingenting. Jeg mener det. Hvad fanden? Er det her? Hey, har I fundet det? Nej. Jeg er så bange. Esben, han forskrækkede mig. Så jeg så en eller anden. Nej. Jeg så en eller anden. Men jeg ved ikke. Hvad for noget? Jeg så en eller anden. Nu holder du. Prøv at det er jo ikke fedt det her. Vi Jeg er så mangler bange. Julie. Du skræmmer Cecilie helvedes det. Ja, Er det her noget, dig og Julie har fundet på sammen? Nej. Prøv, hvis det er det, jeg mener det. Jeg smadrer dig kraftedet. Jamen, jeg er så bange. Jeg er så bange. Hvor er de henne? Jeg tror kraftedet, det er blod. Ej, hold nu kæft, det skal Hvad er ikke det? være blod. Det tror jeg. Ej, Fuck, hvad sker der, mand? Det er det her, jeg sagde. Det er det her, jeg snakker om hele tiden. Ej, fuck, mand. Hvad er det her? Nej. What the fuck, der ligger en der! Hvad fanden sker der? Hvor fuck er Silje hen? Silla! Hvad fanden? Løb! Kør for helvede! Fuck, Silla, mand! Spæk dig væk herfra! Kør! Ja! Kør nu, er du okay? Fuck! Fuck!